Hej, jeg hedder Line, og jeg har svært ved at stave. Hej, jeg hedder Christian. Jeg har også svært ved at stave. Okay, nu skal I stave til bælte. Nå Line, hvad har du så skrevet? Nej, det er forkert. Nå Christian, hvad har du så skrevet? Jeg har skrevet bælte her. Christian. Jeg tror ikke lige helt det rigtige. Bælte. Er det så BE? Nej, du er næsten. Bælte. Nå, med E? Ja, Så kan du bare præcis. gøre sådan her. Ja, det er rigtigt. Se, sådan, lige sådan der skal det være. Okay. Nå elever, nu skal I stave til psykologi. Det er helt forkert. Igen, Line. Nå Christian, hvad har du så skrevet? Jeg har skrevet psykologi. Du mangler lige noget. Er det her til sidst, tror du? Nej, det er i starten, du skal kigge. Er det her? Ja, hvad er det så, vi mangler der? Skal der stå A? Nej. Måske... Er det stumt P så? Ja, det er lige præcis det der. Nå. Du klarer det næsten, Christian. Det var rigtig godt. Tak. Hej mødre. Hej skat! Hvordan var skoledagen, skat? Var den god? Den var virkelig god. Jeg lærte at stave til psykologi. Ej, hvor er det godt, skat. Vi er så stolte af dig. I går lærte vi næsten alle sammen at stave til psykologi. Men vi tager den lige en gang til for Line. Nå Line, hvad har du skrevet? Jeg har skrevet psykologi. Ja, det er også forkert. Nå Christian, hvad så har du fået skrevet det rigtigt i dag? Ja, jeg har. Ej, det var det fint. Det kan være, at du skal lære at ligne det.